Det er også sikkert godt om. 11 grader, det er da alligevel ikke så. Nej, det gør ikke. Det har også været koldt i nat. Jeg ved også noget med. Skal I holde rundvisning? Nej. Nej. Rigtig? Nej. Jamen, vi har været til en rigtig spændende oplæg, hvor vi snakkede om kerneopgaver. Og derfor har vi jo det her kernehus her. Og det er for os utrolig vigtigt, og vi er enige om, hvad kerneopgaven er for vores idrætsforening i lokalsamfundet. Og kerneopgaven er jo der, hvor vi får vores fælles motivation til at finde ud af, hvad er det, vi gør, hvorfor gør vi det, hvorfor gør vi det ikke på den samme måde, men vi gør det, fordi vi gerne vil det samme. Vi vil nemlig rigtig gerne have en idrætsforening, hvor vi har udgangspunkt i vores lokalområder, skal lave noget idræt for de borgere, der er der. Og derfor kan man jo stadigvæk godt arbejde både med tradition og nye tanker, og det er egentlig også det, vi synes, vi har gjort. Og så bliver vi meget inspireret af at sige, i stedet for at hele tiden tænke ud af boksen, så kigger vi ind i boksen, netop for at finde ud af, hvad er det egentlig, vi er her for, hvad er vores opgave, hvorfor er vi her. Og vi var også meget optaget af at sige, at forskellighed, det handler jo ikke om, at man ikke er enige om kerneopgaven, men det handler om, at vi bruger vores forskelligheder forskelligt. Og endelig så i forhold til traditioner, det er, når vi laver noget udviklingsforløb, så er det jo ikke for at lave det hele om, men det er for at lave det bedre, og lave det anderledes, og lave det tidsvarende. Så den sidste ting, vi har været inspireret af, det er noget omkring frivillighed som en kompetence, det er det, der står her, det er i forhold til at sige, at frivillige måske er begyndt at kigge på det på en anden måde. Hvad kan de, hvad gør de, og hvad er det for nogle opgaver, de løser i vores forening? Ja, jeg var inde og høre et oplæg, der handlede om gode idrætsmiljøer for unge. Og der var sådan to, der fortalte. En pige fra Aarhus, en ung pige, som havde rigtig meget med piger at gøre, som fortalte meget om, hvor vigtigt hun havde set, at det var, at de havde et trygt rum at komme i. Det var ikke organiseret, men det var bare sådan noget at komme ind og træne på tværs af alder. Men det handlede rigtig meget om fællesskabet. Hæng ud og være klar til at favne dem, der kommer. Og så var der, hvad nu han hedder? Søren Østergaard. Ja, forsker, som har meget undersøgende på, hvad der egentlig er, hvad er trendsene nu. Og det de unge de siger, det er det, der er vigtigt, det er at have det sjovt og lære noget. Og det, der har mindst betydning, det er faktisk, at instruktøren de er yngre. Altså, det er ikke så vigtigt for dem. Det, der er vigtigt, det er, at de lærer noget, og det er en progression. Så var det egentlig også noget med 12-talspigerne, som vælger idræt fra, lige præcis i den aldersgruppe, som vi også har snakket meget om, der når de bliver sådan 15 år. Og at de faktisk skal huske at fortælle dem, at man bliver ikke dummere af at gå til fodbold, man bliver faktisk klogere af at bevæge sig. Og det er vi måske ikke gode nok til at fortælle dem. Ja, så sagde han også, at vi skal huske, at foreningen, det er et frikvarter for de unge. Altså et sted, hvor vi egentlig fortæller dem, hvad de skal, og det kan de godt lide. At de ikke hele tiden selv skal lave deres verdener i scenesætte sig selv, men at der faktisk er nogen, der fortæller dem, hvad de skal. Og det er vigtigt med en god voksen, når de er i foreningslivet. En, de kan gå til, og en, de kan snakke med, og en, der taler børnenes sprog. Så sagde han noget med, at vi skal huske overgangene. Det er der, hvor de er meget sårbare i skift. For eksempel fra 6. til 7. eller fra 9. til gymnasiet, eller hvad de nu gør. Det er der, hvor vi mister dem. Og så tænkte jeg noget af det aller sidste hernede. Det er mesterlærer, at de store lærer de små. Og det synes jeg bare, det bliver jeg jo helt rørt over, når han siger sådan noget. Det skal vi bare huske. Starter I? Ja. Nej, hvad skulle jeg sige noget, Helle? Okay. Nå, men vi har snakket kommunikation. Vi havde speed dating her på den dag, vi har her i Vejen Idrætscenter. Og i den forbindelse, der talte jeg med 2 kollegaer fra 2 andre idrætsforeninger, og vi kom til at snakke kommunikation. Det ene sted,
der havde man en meget stram politik om, at man har en hjemmeside, og man er tro mod den hjemmeside. Man må gerne køre på Facebook også, det var helt fint, men det var med henvisning til hjemmesiden. Og hvis der var nogen, der kunne finde på at bare lave en tilmelding via Facebook, så blev der simpelthen slået ned. Det var bare ikke i orden. Den anden klub, hvor jeg talte med en fra, de har et klubblad, de sender ud 2 gange om året til hele lokalområdet. Der var et optryk på 3.000 blade, og hun sagde, at de fik rigtig, rigtig meget positiv omtale. Og folk de var rigtig glade for, at de kunne følge med i det. Det var ikke et klubblad, der blev brugt til resultater, men til at fortælle, hvad der var, der rørte sig, og hvis man havde nogle problemstillinger, man gerne ville have ud. Jeg tænkte med det samme, den kunne vi godt have brugt til Reflex for eksempel. Ja.